Sindssygt det her. Er I klar? Det ved jeg ikke. Klar, parat, start! Hvad er det, du bliver nærmest sidst! Men jeg har kamera på. Fuck dig, man! Det er derfor, du var så sjov, ikke? Det er stået det først. Ja, sådan lige. Der var også mere vægt på, ikke?